glæder dig til rent film. Jeg glæder mig til at få en samlet historie fra A til Z, som viser, hvad det egentlig var, vi stod overfor. Jeg tror, det er også en dansk kriminalhistorie, der stod overfor. Så starter vi. Det, der har været med til, at jeg er nået hertil i dag, er jo en erkendelse af, hvad det er for nogle, hvad det er for nogle ting, jeg har været involveret i, og hvilke negative konsekvenser det har haft, både for offerne og for et samfund. Det er korrekt, at jeg trådte ud af gruppen i foråret 1988, et halvt år før røveriet i Købmagergade. Jeg er ikke klar over, hvad der skete den fatale morgen. Jeg ved ikke, hvem der skød. Jeg har ikke noget problemer med, at man kalder det, jeg har været involveret i, for terrorisme. Bare man ikke forhindrer, at det prædikat gør, at man vil sætte sig ind i, hvad det virkelig var. Fordi kun ved at sætte sig ind i, hvad det virkelig var, har man mulighed for at forstå, hvad det var for et fænomen. Det er jo nogle ting, jeg har det meget dårligt med. Men at andre får indblik i det, det er jo et vilkår her. Altså, og det er jo det, der er hele grundlaget for, at jeg stiller mig frem. Det er jo at give mulighed for, at man kan forholde sig til den sandhed, det er. Og ikke kan tro en masse, men mere for vished. Og det gælder jo alle hele vejen rundt om mig, at det er nødvendigt, synes jeg. Jeg synes, vi er et eksempel, et meget konkret eksempel. Et eksempel på, hvordan man kan starte med nogle forestillinger om, at man vil gøre noget godt. Og lave verden om på noget, man troede var godt. Men hvor man tager nogle skridt ud i nogle metoder og gennemføre planer og har en politisk overbygning på, der langsomt forrås. Den rejse, den form for bevægelse, langsomt små skridt frem imod en sådan form for kynisk fanatisme, som jeg har stået for, de skridt tror jeg godt, man kan lære, at det kan foregå også i andre miljøer. Vi kunne tage nogle penge et sted frem, og så kunne vi føre dem ind til nogle fattige folk. Lidt sådan en Robin Hood-ting. Jeg har jo set filmen, og jeg synes, det er en kanon spændende film, som jeg jo desværre selv har en vigtig rolle i, kan man sige, kvæg de ting, jeg har gjort. Men jeg synes, at altså, den film har i hvert fald også påvirket mig på mange måder. Men i forhold til at se det, vi har gjort på den måde, altså at se de rekonstruktioner, på trods af, at jeg vidste det, og se det i virkeligheden, en slags virkelighed, i hvert fald en rekonstrueret virkelighed, det påvirker da mine følelser yderligere, det er der ingen tvivl om. Så det, hvor jeg er kommet til nu, det er, at jeg stiller mig frem og siger, at det her har jeg gjort, og det er sandheden om det. Og det er det skridt, jeg er nået til. Jeg håber, at andre vil gøre det samme. Jeg synes, vi slutter nu, og jeg siger tak for relativt god ro.